Hvis bare fortæl, hvad du især gerne vil have ud af helsevæsenet her. Jeg vil skære nogle år af min biologiske alder. Jeg tror, jeg trænger til at få sådan en opstramning af min sundhed. Og det er sådan set over hele linjen, så jeg har en plan om at ende som baby. Og hvor gammel er du nu? Altså min fysiske alder er 58. Jeg ved ikke, hvad den biologiske alder er. Men jeg tror på, at ved en kombination af de forskellige tilbud, så kan jeg nå ned på babystadiet. Jeg ved, at du har nogle favoritmetoder, som du gerne vil prøve på din egen krop eller din egen sjæl. Jamen, jeg er sådan set åben over for det hele, men jeg har erfaring med at prøve aura healing og også specielt massage. Og så har jeg set på nogen, der har prøvet forbøn og iris-analyse. Og jeg har sådan set, jeg vil have det hele. Så jeg tror, at kombinationen er den rette løsning for mig. Vi glæder os til at se dig som baby igen på mandag. Det er godt, tak.